der kommer en Porsche. Nej, det er ikke en Porsche, det der, Brian. Det er bare en Tesla. Det er bare en lille Tesla. Det er bare en lille Tesla, nu. Og det er delen i en Tesla, nu. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Godmorgen. Velkommen til, velkommen til, velkommen til. Det var i går en fantastisk dag. Solen skinnede, og alt var, som det skulle være. Nå, der var ikke noget kommet efter i går. Hvad var det, jeg gerne ville snakke med jer om i dag? Jeg gik og tænkte over det hen over haven, og tænkte, det her, det skal jeg lige huske at nævne for jer. Det er vist nok noget med ferie, eller sådan et eller andet latterligt noget. Problemet er bare med ferie, at holder du det ikke, så får staten dine penge. Alle dine feriepenge. Det vil sige, så der kan godt være en 25.000, hvis du tjener godt. Det kan der altså. Det vil jeg bare lige sige. Og det er jo ikke, det synes jeg ikke er okay. Men mindre du har en god aftale, den er ikke helt lovlig, det ved jeg godt, men hvis man har en god aftale, så er det faktisk okay. Så gør det ikke noget. Så kan man finde en løsning på det. Og det håber jeg på langt de fleste i Danmark har. Fordi jeg synes aldeles ikke, at staten skal bestemme over ens egen tjente penge, som du et eller andet sted har tjent igennem et år. Det skal de da aldeles ikke afgøre. Hvis du ikke holder ferie for det, så ryger de i statskassen. Så er du tvunget til at skal have ferie, for at kan få de penge ud. Jeg synes, jeg kraftedeme ikke er i orden, og det synes jeg bare ikke, det er. Og så kan du være nok så dansk, og nok så meget, og nok så dit og datten. Jeg synes aldeles ikke, at det er vejen frem. Jeg synes jo helt aldeles, at de penge er berettiget til dig. Og så kan staten jo synes nok så meget andet. Jeg kan slet ikke forstå, at de skal ind på en konto, hvor du ikke er tilgængelig for dem, eller noget som helst, eller du ikke bare kan trække dem ud, eller noget. Jeg forstår, at der er også noget med, at de holder den en dag mere eller to, eller et eller andet. Og på den måde, så tjener de jo så... Jeg mener godt nok, at den er statsejet. Men kan de have penge til at stå i bank? Så gør de jo gerne det. Og det har jeg hørt flere firmaer, der gør, fordi det er faktisk mange feriepenge, inden de sender dem ud. Det har jeg hørt firmaer, der gør. Altså, jeg hører mange ting engang, men der synes jeg også måske, jeg hører for meget. Og jeg sidder og tænker, det er måske jeg lige... Okay, nu har jeg noget, jeg er nødt til at kommentere på, ikke også? Jeg ved ikke om, er det en ny brille? Jeg så den nemlig også i går. Er det sidste nye fancy inden for briller, det er, at du får sådan nærmest en... jeg ved ikke, om I kan huske de der refleksbånd der, man kunne få, der knak. Kunne du kaste den rundt om armen, og så slynge den rundt om, ikke? Det er sådan, jeg ser den brille, folk bærer lige i øjeblikket. Den er sådan cirka så stor her, og så går den lige op over næsekanten. Men så ellers, så fylder den jo delen nemlig sådan her. Og så er det... det ligner et stykke sølvplastik, der bare er blevet lagt henover. Nu er jeg solbrille på. Nu er jeg sej. Jeg synes, den ser afskyelig ud. Altså, jeg ved godt, jeg har mine sorte solbriller, og jeg har været nede ved brillemageren her i weekenden, faktisk. For at høre, om det var muligt at få lavet noget med noget stel eller et eller andet, der ligesom kunne holde til det. Nej. Så tænker jeg, er der mulighed? Nej. Er der chance? Nej. Så siger jeg, kender du nogle andre forhandlere, der eventuelt kunne måske forhandle den her vare, eller noget, eller har kontakter til Bolet, som brillen hedder, eller et eller andet, og Bolet laver de andre brilletyper, som minder om den der, men ikke er den der? Det ved jeg ikke. Men han tror nok måske, at hvis jeg kigger i... Jeg tror, jeg var inde ved Louis Nielsen. Og så fik jeg at vide synoptik. Så kiggede der, så ville jeg måske have en mulighed. Men der skulle jeg til Aalborg, fordi de havde en større forretning. Og så havde jeg sådan lidt, nå. Nu har det taget mig alligevel et par måneder om fra idé til tanke til handling til at komme ned til jer. Tror du så sandsynligheden for, at jeg kommer til Aalborg er særlig stor inden for nærmere tid? Jeg tænker nej. Jeg tænker aldeles nej. Men man skal aldrig sige aldrig. Det skal man bare, ikke? Så det er simpelthen, det er bare ærgerligt. Så den næste mulighed for mig, det er at investere i beskyttelsesbrillen selv. Der kan du få 10 i sådan en kasse, tror jeg. Og de koster vist nok 110 eller 20 kroner, 130, 40, 50, måske 150 kroner stykket. På grund af danske afgifter. Så må det være det, jeg gør i stedet for. Fordi det andet, det får jeg. Jeg får det stresset af. Jeg får det underligt. Jeg får det mystifystisk. Jeg synes ikke aldeles ikke. Nej, giver det ikke. Jeg ryger på grusvej. Skal ned hen første skolebarn, og det gør jeg nu. Vi ses senere, når børnene de er sat af, så må vi se, hvad vi befyrsten andre fundet på. Fordi der er rod i den i den her uge. Det er jeg sikker på. Det føler jeg i hvert fald, jeg er sikker på. Det må jeg lige sige. Vi ses. Yes! Skolebørnene er sat af, og indtil jeg har fået en tovlig idé om, at jeg skal over og køre noget over fra Himmerlandshaven. Det vil sige, at det er derovre, hvor jeg plejer at køre mine pensionister fra. Så der skal jeg over og hente en kørestol nu. Og den har en egenbetaling på 85 kroner. 85 kroner! Det var Lars HG. Og ikke HUG, men bare HG. Han kom i en lasterbil. Lasterbil. Så indtil jeg har fået en tovlig idé, om jeg skulle lige noget, som jeg ikke har regnet med. Men det er det, jeg siger. Der kommer sådan en masse ting nu her op mod ferien, som bare ikke plejer at være der.
til at ødelægge ens vognløb. Det er en blanding af irriterende, fordi det er ikke sådan ting, de plejer at være. Men det er jo også dejligt nok, at man ligesom får noget at lave og noget at arbejde med. Mig personligt, der passer det bare ikke ind, for jeg laver vlog. Jeg vil gerne hjem og redigere. Men nu har jeg sådan lidt på fornemmelsen, at den her stol her, kørestol, skal højst sandsynligt i retning af min hjemby. Så jeg tænker, det er derfor, jeg får den. Og så tænker de, det var mega smart. Mega omvejagtigt tingest. Så ja, det giver ingen mening for mig, som jeg overhovedet ikke. Men sådan det jo. Så det er jo det, vi lever af. Vi lever af at køre folk, og det må vi jo så bare gøre, ikke? Så der er piveri, og piveri. Ja, det er lige det, jeg gør. Jeg kan godt lide at pivle ind. Så jeg kommer ikke over tanke i dag, kan jeg næsten forestille mig. Fordi det passer ikke ind i ruten, det passer ikke ind i skemaet, det passer ikke ind på nogen måder. Og det er sådan noget, jeg godt kan blive irriteret over også. For det plejer ikke at være der. Det vil sige, at de tager min tankningstid, de tager noget redigeringstid, de er bare meget irriterende. Og så ender jeg med at tanke et eller andet dyrt sted, hvor jeg ikke har lyst til at tanke, hvor jeg får dårlig samvittighed over for firmaet. Ikke fordi jeg er firmaets mand eller noget som helst, eller skal puske glorien eller noget. Jeg ved bare, at jeg får dårlig samvittighed, fordi jeg tror lidt, uden at pege fingre i mine bogstaver, ikke også? Jeg tror, de bogstaver der, de siger lidt sådan, vi holder os til det, vi kender. Så det er måske ikke så meget over for firmaet, men måske mere over for mig selv, at det er det, jeg plejer at gøre, det er det, jeg gerne vil gøre, det er ikke det, jeg kommer til. Vi er vanedyr, det er også en anden ting, det skal vi også huske at have med. Jamen det er simpelthen så frustrerende. Men jeg vil smutte, jeg kører over og henter den her, og så må vi se, hvad det bliver til efterfølgende. Jeg har ikke engang tjekket, om Yberfyrsten har lagt pause ind. Jeg ved bare, at han er på Yberfyrsten er på kursus i den her uge, så derfor. Så er ting måske, kan man måske godt glemme noget, man ikke har lyst til at glemme, eller man kom til at glemme. Altså, han er også kun en menneske, ikke? Altså, at han sidder på kursus og forbereder nogle ting og sager, deler ting og sager ud, for ligesom at få det til at give mening, så han har færre hovedpiner i den næste eller i den uge, ikke? Fordi så vidt jeg kan forstå på det hele, så får han en del opkald, hvor han bare sidder og ryster på hovedet og tænker, far, helvede mennesker, tag nu sammen, mand. I morges, det er en af de ting, hvor han også sådan et eller andet sted godt kan tabe lidt hovedet. I morges, der fik vi en besked ind, hvor der bare står ingenting i. Der står et eller andet med problem med serveren, eller vognløb, information om, at du skal køre den, og så kommer der ikke flere adresser på en skoletur. Og så er der nogen, der taber hovedet og siger, det kan jeg ikke finde ud af! Det er dem, du plejer at køre hver eneste morgen. Altså, hvor svært kan det være? Så hvis du har glemt eller overset en, så er det jo fordi, der er kommet en ny en til. Men det er jo så et eller andet sted ind til skyld, fordi de ikke sørger for, at deres server eller deres system er oppe at køre. Og det er jo noget lort. Og det er noget lort. Det er noget lort. Jeg synes, det er for dårligt et eller andet sted, at ting eller maskineri derinde kan bryde ned, når det et eller andet sted bare skal stå og køre konstant. De ikke har en ekstra computer, som bare tager over i det, den anden den bryder sammen eller bryder ned. Altså, jeg forstår simpelthen ikke, at man ikke kører et system. Altså, sådan noget, det ikke sker. Jeg begriber det ikke, at det ikke giver mening at sætte en anden PC eller en anden server eller en anden ting op, som bare står og trækker akkurat de samme ting, men som arbejder uafhængigt af den, der eventuelt kan bryde ned. Så når den anden, så virker den bare, den tager over. Ingen problemer. De registrerer det overhovedet ikke herude i marken. Hvorfor kan man ikke lave sådan noget? Altså, jeg ved godt, det er en generator. Men nu tænker jeg sådan en hospitalsgenerator, ikke? Så snart strømmen den går på et hospital, bang, så slår der en anden en til. Det er faktisk lige før, du engang når at registrere, at strømmen den går. Så hurtigt og så effektivt skulle den vist nok være. Netop for, at de skal rende rundt og starte en masse af dem der holder hjerterytmer i gang og alt sådan noget. Og så kører generatoren bare. Altså, hvorfor fanden kan de lave det? Jeg ved godt, det er en generator. Men generatoren skal jo have service, den skal jo have check-up, den skal jo have ditten og datten for at kan køre, ikke? Så hvorfor fanden kan man komme i helvede for, ikke? Follows script. Ja, det var så en direkte tur til totalt lokal tandlæge, og det var 85 kroner, og det var så fint. Jeg er på vej hjem, så skal jeg hjem og redigere, og så må jeg se, om jeg kan få noget at spise. Jeg har ikke husket at handle ind på det seneste, så det er ikke så godt. Det er lidt noget pølse. Og den her traktor havde den ikke rigtig, hvad den ville. Jeg er bare på vej hjem over, og så er det. Ja, så ser jeg Baloo! Og så Baloo kan kigge ud i vinduet. Og så er det Baloo, og kigge ud i vinduet. Nå, op hjem, se hvad vi skal, og så må vi se, fordi 10.40 kunne jeg høre, der skulle hun hentes igen, og hvis jeg ikke tager helt fejl, og Yberfyrsten har glemt at lægge pause ind, så kan jeg godt se, at det er mig, der kommer afsted med hende den anden vej. Fordi så passer lige med, så jeg er over til 12 børn, eller sådan et eller andet lat, der lige stiger i den sti. For helvede. Nå. Ja, jeg bliver... Men lad os håbe, det ikke er tilfældet, fordi så er der ingen grund til, at vi galler over. Så er der ingen grund til, at vi hisser op over. Så er der ikke noget at hisse op over, men jeg kunne godt... Ja, der skal ikke ret meget til.
Og så er det lige en lille, ikke særlig stor ting. Vi ses. Hvis nok bare lige senere. Når Brian er færdig med at redigere. Og skal op og hente 12 børn, fordi der er kun én. Min lille pige skal ikke med hjem i dag. Det har hun allerede meldt pas på. Det er bare mig. Og så den lille pige. Hende har jeg ikke hørt noget fra eller for. Så det går jeg ud fra, at hun skal køre. Hej, sikkert, sikkert, tus. I min maxi, kuxi, kuxi, ekstra byt. Jeg er kommet rimelig godt afsted med den daglige vlog. Og jeg kom lidt med en halv time sent i seng i går og brugte to rigtig gode, solide timer, hvor jeg var dybt begravet i den vlog fra weekenden af. Så jeg sidder egentlig bare lige og kigger små ting igennem, tilføjer navne og nogle andre små ting og sager, hvor jeg sidder og tænker, der mangler noget der, eller der kommer noget skrift der, eller det giver mening, hvis du skriver sådan og sådan der. Ikke? Så jeg sidder lige og finpudser den lige i øjeblikket. Så den er faktisk næsten så godt som good to go. Så det er jeg faktisk lidt begejstret for, fordi det giver det letter lige lidt på mig at gøre liste, min huskeliste, min målsætning og min et eller andet, min dagsorden. Jeg har en deadline, der hedder i morgen, så jeg vil sætte pris på, hvis jeg når deadline i morgen. Ja, så deadline hedder onsdag, ikke? Så for mig, så er det rart nok at lige få den færdiggjort, så jeg ligesom kan enten træde tilbage fra den og komme igen og så se, okay, der er nogle små detaljer der, man tænker, det er der ingen grund til, eller sådan et eller andet, eller skal lige have lidt mere finpustning, eller sådan et eller andet, sige. Men jeg er faktisk ved at være glad for den. Okay med den, men selvfølgelig sådan jo klippet fuldstændig smadret, fordi den startede med at være, var det 45 minutter, eller sådan et eller andet i den stil, og nu er den op på, eller nu er den nede på 35 minutter. Ja. Så jeg synes selv, jeg har gjort det rimelig godt. Jeg har fjernet 10 minutter, både ved at klippe ind, og ved at sortere fra, og så sige, ej, det skal vi ikke have. Det skal vi heller ikke have. Så jeg synes personligt selv, det går rigtig godt. Det går som det skal, eller som man kunne ønske det. Så det går den rigtige vej. Jeg er færdig med at reagere. Jeg har fået noget at spise, og Kirsten og mig har været ude og gå en lille tur i havnen. Nu er jeg på vej op på Storeskolen for at hente mit eneste skolebarn deroppe på en tirsdag, fordi lavepigen, hun fortalte i morgen, så hun ikke skulle med hjem. Så det er godt nu. Ja, når jeg får hende sat af, så tænker jeg lidt, at jeg højst sandsynligt godt kunne få en tur. Jeg ved det ikke. En Suldrup-tur. Jamen, jeg ved det ikke. Det kan også være, at jeg får lov til at passe mit egen vognløb. Jeg ved det ikke, og det er det, der er sådan lidt frustrerende et eller andet sted. Vi må vente og se, hvad der sker. Yberfyrsten kan have lagt noget ind, privat rejse, noget et eller andet, eller sådan, så jeg skal køre den lille pige fra Suldrup af. Og det kan også være, jeg ikke skal. Det kan også være, at jeg får lov til at passe mit egen vognløb, som jeg sagde tidligere. Og så bare køre det. Så er det, jeg gør. Vi ses senere. Jeg er på vej hjem over lige nu. Har lige sat 12 barn af og på vej hjem over. Jeg har ikke mange minutter at gøre med, men jeg tror lige, jeg kan nå at reagere en lille smule. Jeg har igen i dag fået turen over i Suldrup med den lille pige på jul, desværre. Så jeg vidste godt, at Yberfyrsten havde ondt med mig i dag. Jeg vidste det godt. Jeg havde godt lidt på fornemmelsen. Og derefter så har jeg min 14-tur, den lille lokaltur, og så skulle jeg, ja, så er det sådan set op til NT, om der skal ligge noget der imellem eller ej, imellem lokalturen og sidste skoletur. Men hvis der ikke gør det, så er det også okay. Det skal de ikke have skældt ud for. Så sætter jeg bare en stille og rolig kurs ud mod skolen, og så er jeg klar til at hente skolebørn, når klokken ender slagende. Men det kan godt være, at vi faktisk kan godt være, at vi skal prøve at vende turen om, fordi jeg plejer at køre ud i det lille hus ude. Jeg synes bare, det er dumt et eller andet sted, fordi der er langt fra det ene hus over til det andet hus, og alligevel så kører jeg forbi skolen, og så kører jeg forbi skolen. Jeg kan jo godt lide det der med, at jeg kører ud til den, der er længst væk, kører ind og henter det ene barn, som er på den anden skole, og så slutter af ved Storeskolen. Fordi så skal jeg heller ikke for mange gange ind over vejbaner og alt muligt. Så skal jeg dreje én gang, og så skal jeg sådan set bare ud i et spor, og ind af et spor. Det er en underlig tankegang, men det virker til at ligge godt, og det virker godt, og der er noget der. Vi har fået lidt ekstra piveri, vi har fået lidt lige præcis. Så vi har fået lidt ekstra lyd med i bussen, helt gratis. Jeg kører hjem og får redigeret, og så ses vi, når jeg har hentet den lille pige på jul. Jeg begriber det simpelthen ikke. Jeg har sat sammen i skole, pigen op på jul, og sat pigen af på jul, og så mødte jeg hendes mor hjemme i indkørselen. Moren har det vildeste røde hår, og det matcher totalt meget hendes kjole. Der vil jeg sige, det var faktisk lidt sejt. Sort bund, rød top. Mega. Mega. Kapow. Fantastisk.
Fagsamse. Altså, det er ikke det, det drejer sig om. Det egentlig drejer sig om, det er, at jeg spurgte moren i dag. Hvornår mister hun talegaverne egentlig? Fordi at, så siger hun, hvornår hun mister talegaverne. Nej, hvornår mistede hun talegaverne? Dem har hun da ikke mistet, siger mor så. Du ringede til mig i dag, og jeg har da ringet, og vi har da snakket sammen i morgen. Nå, men jeg spørger bare, fordi altså, hun siger ikke et kvæk, og har ikke gjort de sidste 3-4 gange, jeg er henne. Så jeg skal bare lige høre, om hun er gået i stykker, eller... Altså, synes jeg ligesom ved, hvad fanden er der galt med barnen? Er det mig, der er galt med, eller er det mig, hun er sur på? Kan hun snakke med alle de andre chauffører, så er det jo fint nok. Jeg er bare træt af at hente hende, så det gør mig egentlig ikke rigtig noget, at vi egentlig ikke fører en lang samtale. Men der er ikke en skide høflighed i det barn der, det er der bare ikke. Goddag, hej, tak, farvel. Nej, det eksisterer ikke i hendes ordforråd, eller også eksisterer det bare ikke i hendes ordforråd i mit samvær. Jeg ved det ikke. Så sådan en barn der har bare lyst til at på slag, bang, bare køre. Gider ikke vente på hende. Moren står hjemme i indkørselen med et køretøj, der oven i købet er i stand til at hente hende. Samtidig har hun ladet mig vente i 6 minutter, så har jeg sådan lidt, så på den tur, der er her nu. Fordi jeg er på vej over efter min den lille lokaltur, den er på vej over efter nu. Og så er bare, jeg tænker, hvis hun kan lade mig vente de her 6-7 minutter, der er hun kraftigt må vente til morgen, hun kommer ned på skolen og henter hende. Der er ingen grund til, at vi ligger far frem og tilbage efter hende, når hun alligevel er så ubehøvet. Må jo, man. Det er så sådan der. Whatever. Jeg, samme ankomst. Nå, okay. Der stod samme ankomsttid, uanset hvad vej jeg kørte, og spørgsmålet er bare, hvad jeg skal herned på motorvejen, eller herned på rundkørslen og så ud af hovedvejen. Ja, det giver bare ingen mening for mig at køre den vej. Fordi du skal ligge på 80, og langt de fleste ligger på 76, så kommer jeg altså for sent derover. Jeg er frustreret over det pigebarn, der er på jul, der er virkelig. Og jeg er pisse irriteret over Yberfyrsten, den synes, jeg skal køre med en. Bare fordi det passer ind på mit vognløb. Og det er tempom til ens jul, når hun sidder der. Jamen, jeg er ond. Jeg er mega ond. Det er bare. Det er sådan, jeg har det bedst. Jeg vil smutte over efter min lille lokaltur. Og så ses vi igen senere, når den er hentet. Jeg landede lige på bygrænsen, da jeg modtager en besked. Jeg skal ikke med i dag. Nå, så kører jeg da hjem igen, skriver jeg så tilbage. Så trykker jeg ny tur. Og nu er jeg så på vej til Støv. Det kunne jeg da egentlig lige så godt gøre den anden vej, kunne jeg ikke da? Hvornår skal jeg være der? Kunne jeg lige så godt køre derover og så ned på den der, og så ud til motorvejen og alt det der pjat der? Fordi det andet her, den fører mig bare over til den der, og så ud på motorvejen i stedet for. Ja, det kunne vi lige så godt gøre. Så vi vender lige kajakken igen. Det er så bare tredje gang, jeg gør det inden for mig kort tid. Altid sørg for, at du finder et sted med rigeligt med plads. Fordi så vil den nemlig gerne have mig op ad trappen, og tænker, nu jeg kunne køre lidt frem og tilbage i den der lokalby her. Det er meget skægt. Jeg holder øje med dig, mand. Jeg holder øje med ham, gamle mand. Du skal sende MX'e der på din lille scooter, el-scooter, bare lige... Nå, er det godt. Hvorfor fanden tænkte jeg egentlig ikke på det, mens jeg var deroppe? Det ved jeg sgu ikke. Nej, der vidste jeg det ikke endnu. Og så fik jeg lukket døren, hvilket springer op en gang imellem. Bare sådan. Altså ikke fordi den så springer noget åbent op eller noget. Den springer op, sådan slipper sit greb, og så hænger den i et eller andet, så det faktisk gør det sværere for børnene at åbne. Hvilket så betyder, at jeg skal ud af mit sæde, hvilket er mega hårdt for mig. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Man, det går nok. Jeg vil smutte over og hente den her. Jeg trykkede en ny tur, så fik jeg et sæde over i Støvring. Så jeg kører over til Støvring, og så får jeg lige hentet den 27. Den anden vej sagde 21, og den her siger 22. Ja, det ligger godt. Nu ved jeg ikke lige, hvornår delen jeg skulle være der. Den skal hentes for 30... 40? 40 skal jeg hente, og 30 skal den hentes. Eller der skulle den have været hentet. Ifølge NT, så har de to tider, de smider ud. En i parentes, og det er den lovede tid. Og så den tid, vi får, det er den tid, den skal hentes på. Men jeg forstår ikke, hvorfor man lover sådan noget. Det giver ingen mening. Vi lover der en tid, der ikke holder. Og der er en egen betaling på 45 kroner. Så hvis der er lige automaten heroppe, hvis vi kan finde ud af det. Så er spørgsmålet så, om den har sit dankort eller kontanter. Fordi at jeg har ikke særlig meget at give tilbage med. Er den der? Det var den der, jeg skulle vælge på. Vi vil lige kajakken igen. Nej, heldigvis ikke nogen bærer, så det gør ikke noget. Vi har spærreflader og alt muligt, så det går nok. Og vi er inden for vejområdet, så det går nok. Sådan der. Aalborg 52, den vej. Ja, lige præcis. Det vil vi meget gerne. Tak for det. Jamen, den har jeg til. Så det går nok. Yes. Personen, vi henter, er 95 år gammel. 5 år mere, så er 100 år, mand. Jeg
fuldstændig crazy. I kører ikke 80. I kører ikke i nærheden af 80, I to høns, man. Derfor kører de ikke 80. Vi ses senere, når jeg henter den her, og ja, så er det jo sådan set skolebørn, ikke? Det er skolebørn lige efter, men vi kan lige snakke lidt om den der lille gamle kurven der på 95. Det var en bitte gammel kurven på 95. Da hun steg op i vognen, så knagede hun fandme. Altså, hun var så gammel, hun knagede, hun knak, hun hold op. Stadigvæk meget røg, vil jeg sige, men hun havde lidt kamp med det nederste, med det første trin, fordi der er lige en smule høj. Men da jeg ligesom hjælper hende med at skubbe bagpå, så kan det jo godt lade sig gøre. Så kan vi godt finde løsningen. Jeg har kørt hende. Jeg har hentet hende, jeg har sat hende af, og nu er jeg på vej over til skolen. Der er en af mine børn, der har meldt fra, så den skal ikke hentes. Det er jo klart. Logik for burhøns. Når den er meldt fra, så skal den ikke hentes. Ej. Det er det, der sker lige i øjeblikket. Så jeg kører hen til mine skolebørn, og så får jeg dem sat af. Så ses vi igen, når de er aufgesatzen. Ja, arke, stuffi. Oh yes, så vi sat nemlig så de der lønninger, man. Så vi, oh. Og det er faktisk lukket effekt nu, så det ved jeg ikke, om det bliver godt, eller det bliver skidt. Det finder vi ud af. Øppe, busmands ud, tager sådan. Mikrofonen på apparatet gad ikke eksplotere. Jeg gad ikke at pille batteriet ud. For at sætte batteriet i, for at putte moddet tilbage, eller putte GoPro tilbage i moddet. Det gav jeg bare. Så I får altså den lyd der. Sådan lærerne. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Der var den, der havde meldt pas, var faktisk gået hen og blevet lidt småsyg. Syg og dårlig. Helt vildt syg og dårlig. Sin lille syg og dårlige ting. Jeg ved så ikke, om den er syg og dårlig i morgen tidlig, men jeg går da ud fra, at mor hun skriver i aften eller i morgen tidlig, og så siger, den er syg, og skal nok ikke lige med i en dags tid eller to. Jeg har sådan en regel. Endnu en regel. Jeg har mange regler. Jeg har så mange regler, du fatter slet ikke. Jeg har nogle regler her i køretøjet, og det lyder så på. Når du får et barn, der er syg, så tænker jeg, at det er logisk. Og sygemeldt. Jeg gider ikke at høre fra dig som forælder, når jeg har 10 børn. Så jeg gider ikke at høre fra dig dagligt. Og jeg gider heller ikke høre, hvis du glemmer det. Så er det bare nemmere for mig, hvis du sygemelder, og så raskmelder du. For vi er mennesker, og vi kan glemme. Og det er så simpelt. Det er så fint. Det må man gerne. Man må gerne glemme, det har jeg aldrig sagt, man ikke må. Det er en hver ølferie. Jeg gider bare ikke det pjat der med, at jeg skal have sms'er kl. 22-23 om aftenen, og fra nogle forældre, der står op kl. 5 om morgenen, når jeg kan ligge og sove til lidt i 6, altså, og jeg går i seng kl. 21. Der skal kraftedeme ikke komme sms'er ind i min soveperiode. Så skal jeg ligge og høre på det der, som I selv ved nok. Starter bussen og vente den næste større. Jamen, hvorfor fanden skal jeg? Hvorfor kraft i helvede, fuck? Nej, gider det ikke. Nej. Og det må folk skulle kunne respektere. Sygemeld, raskmeld, that's it. Jeg gider ikke alt muligt andet unødigt. Og hvornår du har lyst til at skrive til mig, og hvornår og hvordan er du ledet. Selv så skal jeg til at sætte klokkes lidt, hvis du skal skrive dagligt. Og det gider jeg bare heller. Så det er bare træls at være forældre til børn i bussen. Jeg tror, jeg er der, hvor jeg vil sige tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og tusind tak, fordi du var her til at lige at holde mig ved selskab på denne fantastiske dag i. Med et dag i. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Husk at holde den flyvende. Nej, bare hold den flyvende. Hold den flyvende, til vi ses igen. Moin så længe.